Kjelle. Kalle? Ja. Nå, du var her. Du er min wingman. Der er en, der ligger under ned. Fuck, han er rem. Hallo, du er ikke det, jeg vil spørge om. Jo, det var. Nej. Jo, det var. Nej, det var ej. Ej, Kalle, fuck nogle homoer, dem her. Det var de sidder med hardball-masker på. Patrick, det var noget andet. Var det så, hvor bred den var? Nej, må jeg spørge om det? Ja. Hvornår ved man, at man er jomfru? Hvornår man ved det? Altså, det er jo realistisk. Men når man er jomfru, så er det fordi, man ikke har haft sex. Nej, hvornår ved man, at man ikke er det? Når man har haft sex, når man har haft noget ved brødfjerden. Jamen... Nej, fordi det er jo ikke altid lige der, når det er. Det er altid lige der, det sker. Det er ikke. Nå. Jeg spørger en, der ved noget om det. Jeg spørger min far. Hvad tror du, hvad skal du bruge hjælp til? Jeg spørger min far. Lol. Kalle, der er nogen, der har skrevet en til mig. Så spurgte de, hvor gammel jeg var, så blev jeg nødt til at sige 15, fordi det sagde de også ud til, at de er. Hvis jeg er 16, så gider jeg sgu ikke være. Jeg skal fortælle noget. Igen. Jeg skal. Okay. Kan jeg fortælle det? Ja, fyr løs. Det er pinligt. Kom nu. Nej, men det er helt i orden, hvis ikke du tør at spørge mig om at knippe. Det var ikke det. Det var ikke det, jeg skulle sige. Hvad var det så? Det er hver menneske. Jeg tør gøre det med en hver. Nå. Okay, hvor bor du? Jeg gør det ikke med dig. Men vil du med mig? Heller ikke. Ej, det ved jeg ikke. Det kan godt være. Måske. Den Kasper, hvor gammel er du? Lige så gammel som Patrick. Hvor gammel? Patrick, hvor gammel er du? Jeg er 13, snart 14. Ja, det er jeg også. Hold op. For helvede, han siger kraftet med det samme. Jeg fik jo allerede pik i røven, dengang jeg var 11. Hvorfor svarer han ikke nå? Jeg blev udsat for grov vold og påskud. Det var så lidt. Men det var det kanal sort.